Jeg tror på et liv efter fyreaften. Nej, det der med døden, du kan bare komme an. Det er jo noget ufravigeligt. Det kan godt være, at du synes, du vinder hver gang. Men det, som tragedien består af, er, hvis ikke man har fået noget ud af det, mens man var levende. Du kan ikke sidde på plejehjem og ærge dig. Har du bare været en nikkedukke, der gjorde, hvad der blev sagt? Eller har du udtrykt dig, udfordret, elsket, grinet, digtet og haft gode venner i forskellige former for kærlighed? Min kære har oplevet kærligheden. Jeg har børn. Altså, come on. Næste. Jeg vil gerne efterlade et minde om en mand, der er generøs og deler ud af talenter og holder øjnene mulighed for, at også andre mennesker havde nogle talenter. Og du er først død, når du er glemt. Efterhånden som jeg blev voksen, så opdagede jeg, at der indeni var ligesom en anden person. Der var nogle kræfter, som man i dag vil kalde kreative. Jeg havde et behov for at fortælle historier i min version. Og der har jeg brugt masser af energi på at være nysgerrig og gået ind i kunstens verden. Og den har givet mig meget som menneske, som hun synger i den smukke sang. Rør ved mig, så jeg føler, at jeg lever. Det er jo tit i de ting, hvor der er en fortrydelse, at der ligger også en problematik, som du måske ikke helt kan leve op til. Og vi er jo nogle civiliserede og dannede mennesker, så der er mange af de der ting, som vi undgår i pænhedens navn. Det har jeg ikke gjort. Jeg har konfronteret mig med den. Og hvis jeg sidder nu her og siger, at jeg fortryder ikke noget, så er det jo ikke rigtigt. Fordi jeg i virkeligheden fortryder, at der er mange ting, jeg har fortrudt, i stedet for at konfrontere. Jeg mindes, da jeg oplevede den totale frihed for første gang. Det var at give noget af den frihed fra mig. Og det opdagede jeg, da min kone og jeg fik vores første barn. Nu kravlede han rundt ned på gulvet der. Nu var han midtpunkt i mit liv. Og det var mit næste barn og også min datter. Jeg blev fri for at være midtpunkt i mit eget liv. Det er udholdeligt hele tiden at tænke på sig selv og kun beskæftige sig med sig selv. Og den der frigjorthed er nogen, der havde brug for mig til at lege, til at fortælle, til at skabe tryghed, til at købe ind, til at gå i svømmehallen, lære dem at cykle, lære dem at sige rød front og mange andre ting. Det var for mig et stort minde, som er det hele værd. Jeg håber, at vi kan nå frem til at udvikle et sprog, der kan definere den psykologi, der gør, at såkaldte civiliserede mennesker, institutioner, fabrikker, der beskæftiger sig med krig, våben og død og ulykke, at man ligesom siger, det kan ikke være rigtigt. Vi må finde en anden måde. Vi kan jo nøjes med vores fodboldkampe og boksekampe, og hvad ved jeg, hvis vi skal afgøre noget. Det er måske naivt, men lad os begynde der. Der er mange ting, der er naive. Det var demokratiet også, da det startede. Men fred